YouTube. I dag vil jeg vise jer mine render settings. Mange spørger, Daylon, må jeg få dine render settings? Ja, okay. Så tænker jeg lidt, what the fuck, kan I ikke selv lave nogen? Ej, okay. Men ja, jeg er ved at blive træt af, oh my god, Daylon, vis mig det! Ja, så jeg vil bare lave en lille tutorial om mine render settings. Og det er også min første tutorial. Ja. Og det I starter med at gøre, det er new. Eller hvis I er allerede i gang med det, ikke også, så kan I bare trykke på properties. Hvis I ikke vil slette jeres ting. Men jeg går bare ind i manual shit. Yeah. New. Nej, fuck. New. Nej. Og ja. Så har du din width, eller hvad fuck det hedder, på 100. Ja, bare se her. Jeg gider ikke til at fortælle dem, jeg er alt for doven. Fat ass. Ja. Og her er den square og frame rate, den skal I bare skifte til 30,000. Ja. Og full resolution rating kunne jeg sige bedst. Og ja, I skal altid huske at sætte den her på, fordi start all new projects with these settings. Det betyder, at når man går ind eller hvis man skal lave den på Vegas, så er ens project settings der. Ja. Hele tiden. Man behøver ikke hele tiden at skifte. Og ja, så det skal I hele tiden have på. Og audio, det skal være på best. Det er det eneste, det skal have. Resemble and stretch. Stretch, eller fuck hedder. Det skal være for best. Og ruler, det skal være, ja. Beats per measure skal være på 4. Og den her skal være på quarter. Ja. Yeah. Det lyder faktisk bedre, altså. Hvis vi har den på half, så lyder det lidt fucked. Ja. Og her, det er kun til sådan en musikvideo, hvis man er i gang med at lave den shit. For eksempel, jeg er gay official music video. Eller sådan shit. Ja, yeah, det er bare det, ikke sådan. Og så artist, dealer on. Dealer of. Ej, ja, det er kun til sådan nogle musikvideoer. Så hvis I er sådan nogle musikere, eller fuck det hedder, så skal I bare bruge det her. Summary, ja, eller fuck det hedder. Og audio CD skal være på first track nummer skal være på 1. Og ja, det er bare projections, og ja, det skal ikke gøre noget ved. Okay. Ja. Så find et eller andet, I vil sætte ind. Et billede. Video. Min intro. Ja, min intro. Ja. Den med render om, for eksempel. Så skal I bare gå ind i render S. Mamacita. Ej. Jeg er gay. Okay, hør. Gå ind i save as type Windows Media Video V11. V. I skal bare tage den her. I skal ikke tage den der, I skal tage den der for satan der. Det skal ikke være audio, så ja, så vender vi kun audio, ikke video. Ja. Når I gjort det, så gå ind i custom. Og så skal I krydse den der include audio. Og så skal I, mode, det skal være på CVR. Og så format, det skal være på Windows Media Audio 9.2. Og så den der skal være på den nederste. Ja. Og så når I har gjort det, ikke, så går I ind i audio. Eller nej, fuck, video. Crossy VBR. Mode skal være på Crossy VBR. Og den her format skal være på Windows Media Video 9. Ja. Og image size skal være på high definition. Den her. Ikke den der, den der. Se. 1284x720 pixels. Og den her, den skal være på square. Det er den øverste. Ja. Og framerate, det skal være på 30. Ja. Nogle de gør sådan her. Altså, det er forkert. I skal gøre sådan her. 30,00 bitches. Ellers er det kun på 3 i framerate eller sådan shit. Så lægger det fucking meget. Og så settings per keyframe skal på 5. Husk 5. Ja. Og quality, det skal på 90, fordi hvis det er 100 eller
Ja, hvis det er højere end 90, så bukker soundsen, og det vil ikke godt. Ja, og så går jeg ind i, det her skal I ikke bruge, I skal ikke bruge det her bitrate eller index. Ja, jo, hvis I sådan noget musik, som jeg sagde før. Og så project, det skal være på, ja, video rendering quality, vi skal få bedst. Den her. Ja, og den her, den skal bare være på use project settings. Og ja, hvis I vil gemme jeres render settings, så I ikke behøver at lave om på hele tiden, så skal I bare skrive. Der er det bare ligesom HD render settings eller sådan noget. Og så hvis I skal gemme ikke, så skal I bare trykke her. Ja, save template. Men ja, jeg skal fange om til JG eller sådan noget. Ej, deler. Ja. Så OK. Ja. Så skifter jeg bare navnet om til den random shit. Ja. Som I kan render til. Den her kalder bare for Mamacita 2. Eller sådan noget shit. Og så jeg trykker bare save, så er den i gang med render. Ja, det er faktisk det for i dag, og ja, jeg håber I nød videoen, og jeg håber min render settings er gode, og ja, see you i morgen.